For nogen en lovløs. For alle en legende. Jeg er den bestøvlede kat. Altså, normalt har jeg et sværd. Okay. Jeg er løbet tør for liv. Hvad skete der med dine andre 8 liv? Kan du lige spazio? Ønskestjernen kan give mig mine liv tilbage. I den mørke skov. Vi træder igennem samtidig. 1, 2, hestesko. Hvad? Hun, er du i live? Det finder vi ud af. Hvad?